just thinking. Det er 3 dage på Hotel Hafnia, inklusiv fly fra kun 2.995. For flere rejsetips på atlantic.fo. Siden tidernes morgen har græssende får kendt til hemmeligheden bag den perfekte græsplæne. Evolutionen gav os den perfekte plæneklipper. Vi har bare gjort den lidt mere praktisk. Sidste år eksporterede vi pels for 8 milliarder kroner. Det er næsten så stort et beløb, at man har svært ved at forestille sig helt, hvor meget det er. Men faktisk er det så meget, at man for 8 milliarder kroner vil kunne udbetale løn til yderligere 20.000 sygeplejersker om året. Eller bygge et, måske endda 2 spritnye supersygehuse hvert år. Bare for at sætte tingene lidt i perspektiv. Kom til åbent hus søndag den 13. maj. Find en farm i nærheden af dig på danskeminkavler.dk. Da vores yderst konkurrencemindede dieselteam byggede Europas mest brændstoføkonomiske motor i sin klasse, tog det ikke lang tid, før vores lige så konkurrencemindede benzinteam svarede tilbage med den mest brændstoføkonomiske benzinmotor i sin klasse. En Ford Focus. De 2 bedste motorer i klassen. Få den nye Ford Focus fra kun 2.595 kroner om måneden, inklusive automatisk parkeringssystem. Intersport er din indgang til stærke tilbud. Lige nu kan du opleve fodtøj baseret på biomekanisk forskning i Eggos Biome-serie. Komfort og naturlig bevægelse fra kun 800 kroner. Intersport. Sport to the people. Her er Pernille og hendes familie. De elsker sol og strand. Og med takeoff kommer de afsted til halv pris. Trine og Julia elsker spa og wellness. Derfor tager de sig et velfortjent pusterum i lækre sydsvenske omgivelser til halv pris. Hans Erik har inviteret sin kone på kroophold. Og til efteråret skal de til Berlin. Det hele til halv pris, naturligvis. Som medlem af Takeoffer kan du få inspiration per mail. Gå ikke glip af det næste tilbud. Tilmeld dig gratis nu på takeoffer.dk og deltag samtidig i konkurrencen om en rejse til Barcelona. Dit hjerte er i fare, Andresen. Det er det jo hver gang. Det bliver mig. Er du en af de mange danskere, der lider af hjerteflimmer? Så har du en øget risiko for en blodprop i hjernen. Det kan du heldigvis gøre noget ved. Er du godt nok beskyttet mod en blodprop i hjernen? Kontakt din læge. Overkanten. Se traileren på kino.dk/overkanten. Så er det krimitid med 2 historier fra Sunhill politistationen i London og 2 om de små og store synder længere ude på landet. Her er eftermiddagens første episode af Lov og Uorden. Programmet præsenteres i samarbejde med Gevalia.